Søg på Bagtank Keramik, så kan I finde det her lækre sted. I kan købe alle mulige forskellige slags glasurer. Og så i den her. Den er god. Verdens bedste kæreste. Og den her verdens bedste mor. Så nogle her kan I købe, hvis I søger på Bagtank Keramik. Så kan I bestille ting. Alt det her. Og det er her, hvor hun sidder og drejer. Prøv at se nogle pæne farver. Og her har vi sindssygt mange glasurer. Den her, den hedder Jet Black. Og hernede har vi lær. 10 kilo koster 149 kroner. Det ligger bare herinde under tæppet, fordi det må ikke blive koldt. Og her. Der er mange, der godt lide det her sorte ler. Og nu kommer vi til det helt store. Det her, det er sådan, hvordan farverne ser ud. Der er noget, der hedder glasering. Det er så får man det til at skinne. Den her, den er glaseret lige her, men her er den ikke. Så kan man se, hvordan de ser ud. Så har vi glasurer. Mange tonsvis af glasurer. UG30, den hedder Sand. UGT. Crystal. Og den her synes jeg lyder sjov. Cocoa. Og så har vi alle dem her. Alle de her glasurer. Prøv at se nogle lækre kopper. Se, den her, den er lavet af det sorte ler. Det er der mange, der godt kan lide at købe. Så har vi alle dem her. Og nu kommer vi til noget af det gode. Her har man alt udstyret, man skal bruge til det. Svampe, blyanter, alt det her. Og hvis I skal sidde og drikke kaffe med jeres chef, så køb den her kop. Så snakker de til dig, så siger du, læs på koppen. Så siger man det højt. Kaffetid. Og så når dem her se, så kan man sidde og dreje på dem. Og så har vi alt det her. Stadig er det sorte ler. Ler lige der. Så har vi nogle af de flotte kopper. Her har vi små glasur. Strong Coil Spray. 99 ml. Nej. 59. Se, det her det er en julekugle, som jeg har lavet. Der har jeg mit håndaftryk. Og så alle de der flotte nogle, der hænger ned. De er blevet lavet. De er meget flotte. Den der, den er sej. Den er sølvgrå. Og her har vi alle dem. Det her, det er nogle andre. Den her, den kan jeg virkelig godt lide at bruge. Special Blue Junker. Alt det der, det er krystaller, som brænder ind. Så det ligner sneflug. I kan faktisk se koppen lige herovre. 2 sekunder. Nå, det når vi ikke i dag. Hej hej.